Velkommen, Lise Lumholtz. I weekenden der fik du så den værst tænkelige besked overhovedet. Du har været kontaktperson for drengene og nærmest som en slags mor for dem her i Danmark. Du fik nemlig den besked, at Bolig han desværre er død. Ja, det gjorde jeg. Jeg har haft kontakt med Vahid løbende. Aboli forsvandt allerede efter 3 dage, efter de kom til Kabul. Men jeg har løbende haft kontakt med Vahid, og jeg fik nu en Facebook-besked om, at han kunne ikke passe på sin lillebror. Han var død, og Aboli havde set hans lig i Kabul. Og vi har nemlig lige præcis et billede af den Facebook-besked, du har fået fra Vahid, hvor lige præcis det du siger her, står netop, at der står her: Hej Lise, savner dig rigtig meget. Kunne ikke passe på, at Bolig han er død, og de afghanske myndigheder er efter mig. Nu er jeg i Herat. De afghanske myndigheder har jo ikke bekræftet det her, Lise. Hvordan kan du være sikker på, at det er rigtigt, det som Vahid skriver her? Det er jeg ikke i tvivl om, fordi de 2 drenge har været meget, meget knyttet til hinanden. De har ikke andre i hele verden end hinanden. Og Vahid ville aldrig forlade Kabul, hvis der var bare den mindste chance for at finde lillebroren. Og nu er han rædselsslagen på flugt ud af Afghanistan. Der er nogen efter ham. Og hvem og hvordan, det ved jeg ikke. Men det sidste, jeg har hørt, er, at han er på vej mod Mashhad i Iran. Og problemet er selvfølgelig at krydse grænsen mellem Afghanistan og Iran. Og vi så også lidt klip her i starten. Jeg synes, vi skal se et klip igen med Bolig fra 2000, eller fra i år, fra 15. maj, kort tid inden, altså at drengene blev udvist, hvor Bolig fortæller omkring det her med, jamen hvad er der tilbage at komme tilbage til i Afghanistan for ham? Jeg tror mig at få en uddannelse, og jeg ønsker mig at blive tandlæge i fremtiden. Og jeg tror mig at bo eller leve som en normalt menneske, eller en normalt folk eller en dreng. Det er det, jeg ønsker mig. Ja, det er altså her er det faktisk mere, hvad han drømmer om, kan man sige. Hvad han håbede på måske at få ved at kunne blive her i Danmark. Det lykkedes jo så desværre ikke for ham. Du er jo sammen med drengene helt ind til deres afrejse. Hvad er det, som Bolig jo berettiget desværre er så bange for? Jamen, det han er bange for, det er jo at blive bortført til mandlig prostitution. Der har været en FN-rapport om det, at det er ganske almindeligt, at unge drenge, 16-17-årige drenge, som ikke har nogen beskytter, bliver bortført og misbrugt. Og man ved det godt i Pakistan, men myndighederne lukker øjnene for det, fordi det er ubehageligt og ikke noget, man har lyst til at tale højt om. Men det er vidt udbredt. Og det var han rædselsslagen for. Ja. Og som vi snakker om, så udover at være drengenes kontaktperson i Danmark, så var det jo altså nærmest som en slags mor for dem. Vi har også nogle billeder af dem her fra Danmark. Hvordan var deres tilknytning til Danmark? Jamen, den var jo blevet stor efterhånden, fordi de var godt nok flygtet fra Pakistan, men så de boet nogle år i Iran, og så kom de så til Danmark. Så Aboli havde jo sin opdragelse i Danmark, og han var på mange måder en dansk ung, altså fyldt med drømme, planer for fremtiden og klare sig godt i skolen. Så han kunne gå lige ind i det danske samfund, og det har måske givet ham nogle problemer ved at komme tilbage til Kabul, fordi han havde fået den frimodighed og åbenhed, som vi synes er ganske naturligt for unge drenge, men som jo ikke er det dernede. Ja. Vi har prøvet at få kommentarer også fra Venstre, fra nogle politikere fra Venstre, men vi har desværre ikke været muligt. Men vi har fået en kommentar fra Peter Skaarup fra Dansk Folkeparti, og lad os lige prøve at høre, hvad han siger om den her sag. Ja. Jeg skal ikke kunne sige, hvad der er sket i en konkrete sag. Det tyder på, det er, at det er meget ulykkeligt, det der er sket, og at myndighederne måske har begået fejl. Det, der er vigtigt, synes vi, det er, at man hjælper de børn og de mennesker, der er i knibe i nærområdet. Og der skal det selvfølgelig ske under ordentlige former og i sikkerhed i de modtagecentre, som vi mener, man skal have lokalt, for eksempel i Afghanistan eller i Irak. Ja, hvad tænker du om det, han siger her, Lise? Jamen, jeg synes, det er dybt hyklerisk. Hvorfor? Vi har jo prøvet at få myndighederne på banen, og de sidder og dukker sig alle sammen. Udlændingenævnet, Justitsministeriet, Inger Støjberg. Og jeg savner en politiker, der tør stå op og sige, ja, vi sendte de her drenge ud. Vi vidste godt, der ikke var nogen overhovedet til at tage sig af dem. Vi vidste godt, at de ikke havde en chance for at klare sig. Men vi gjorde det, fordi vores udlændingepolitik er, at de skal væk, og så kan der ske med dem, hvad det vil. Det kommer ikke også ved længere. Og enten må det være en politiker, der står frem og siger
jamen det er det, vi vil. Eller også må der være en, der står frem og siger, hov, det her var en fejl. Det må vi skynde os at gøre noget ved, så vi kan redde i hvert fald den ene af dem. Men er det ikke svært netop for politikerne at vide præcis, hvad der kommer til at ske? Altså, det er vel principielt en meget god idé at forsøge at hjælpe dem i nærområderne, som man siger, eller hvordan? Jo, men der var jo ingen, der hjalp dem i nærområdet. De blev jo lukket ud af lufthavnen og måtte klare sig selv. Fordi hvis der havde været et modtagelsescenter, IOM, det her FN-organ, ville jo netop ikke tage ansvar for dem i Kabul, fordi de var for skrøbelige og for svage. Så der var ingen til at hjælpe dem. Og der var advarsler hele vejen rundt, så man vidste udmærket godt, at man sendte dem ud til absolut ingenting. Og der savner jeg nogen, der står op og tager ansvar for det og siger, ja, det vi kalder for en retfærdig udlændingepolitik, det er, at vi sender dem afsted og lukker øjnene for, hvad der sker. Og hvis ikke det er det, så man omgående får rettet op på det og får reddet i hvert fald den ene af dem. Hvad vil og hvad kan du gøre for Vahid nu, altså den ene bror, der er tilbage? Jamen, jeg har jo kunnet sende penge til en dansk journalist, som jeg har kontakt med, der bor i Kabul, men jeg har ikke nogen kontakter længere fremme, hvor han er nu, så jeg kan faktisk ikke gøre noget som helst for ham. Andet end have kontakt med ham på Facebook, når han en gang imellem kommer i nærheden et sted, hvor han kan komme til at skrive til mig. Og så håber jeg jo stadigvæk inderligt meget, at der er nogen, der vil prøve at redde i det mindste ham. Hvad vil du skrive til ham, når du skriver til ham på Facebook? Jamen, jeg skriver til ham, at han skal prøve at holde modet oppe, og jeg skriver, at nu rykker jeg igen de danske myndigheder, og de svarer igen ikke, selvom de har lovet et svar i Justitsministeriet, hvor der er søgt om humanitært ophold, havde lovet et svar inden for 3 måneder. Og dem søgte jeg i maj. Jeg har rykket dem, og der sker ingenting. Og min oplevelse af det er, at de sidder og dukker sig alle sammen og håber, at det her det går nok over, hvis vi lader som ingenting. Og jeg tænker på alle de andre, der jo nok er sendt ud, som ikke har haft sådan en som mig til at råbe op. Og jeg synes, det er uhyggeligt, at det er det, vi gør som et civiliseret samfund. Vi sender ganske unge mennesker, fyldt med drømme for fremtiden, ud til det, der bliver den sikre undergang. Lise Lumholt, tusind tak for besøget, og jeg kan sige, at den her sag er selvfølgelig en, vi fortsat vil følge tæt her på Godmorgen Danmark. Tak fordi du kom.